Jeg hedder Redwan, og jeg er 11 år gammel. Jeg elsker byggeren, fordi jeg kommer her og spiller fodbold, og nogle gange med mine venner kommer vi og spiller bordtennis og computer. Det er meget sjovt, og nu er de ved at bygge en svævebane. Det gør bare stedet meget bedre. Nej, det er ikke det. Du døde det. Jo, du døde det. Du døde det. Er det kommet? Ole, han skal komme ind i counter. Jeg har formalet det. Har du formalet det? Ja. Må jeg gerne slå det ud, så... Ole. Hvis jeg tager... Ja, det er det flot. Jeg hedder Bertil, jeg er 11 år gammel. Jeg kommer her på byggeren, fordi det er et godt sted. Jeg spiller meget fodbold med mine venner og spiller computer. Oh, du kan bare have det.